Hej og velkommen. I dag der skal vi svømme lidt. Men ja, det er sommer, og ja, vi har lavet med vandballoner. Og nu, der skal vi svømme. I kan alle sammen se, at den er tydeligvis rød. Så gør man sådan her, tør bunden på en vandballon. Så man den op. Så kan I se. Voila. Hvad farve er den nu? Den her. Lilla. Lilla. Så er det sådan, at kameramanden, han plejer altid lige at stille mobilen ned i hjørnet. Og lige lidt der. Og så kan I se mig herovre. Okay. Bare stil den op ad stolpen. Stil den op ad stolpen. Så kom herover. Så skal jeg lige se, som min ven her kan. Kom her, kom her. Kom her, det lille spand. Kom her, Jesper. Så prøv at se det første, man gør. Når man tager en vandballon. Og så kan man bide hul her. Så det sprøjter ud. Men det gider vi ikke. Nå, tak fordi I så med. Ha' det godt. Og hej hej.